Jan, hvad er det, du laver nu? Om et øjeblik, så kommer Barbara Mulego. Hun skal gå rundt ind i teateret, og så skal hun vælge det område, som har den bedste akustik. Altså, som hendes intuition siger sig, at den har den bedste akustik. Bagefter så sammenligner vi hendes resultat med de tekniske resultater fra vores lydmand, Simon. Jeg hedder Barbara. Jeg er 26 år gammel, og jeg er musiker, sanger og sangskriver og performer. Jeg aner overhovedet ikke, hvad Jan er i stand til, men jeg glæder mig virkelig. Hej Barbara. Hej, goddag. Velkommen til. Mange tak skal du have. Sid ned. Ja. Barbara. Ja. Man siger, at kvinder har en stærk intuition. Mm-hmm. Man siger også, at kunstnere, de har en veludviklet intuition. Okay. I og med, at du er sanger og sangerinde, så tror jeg på, at du har noget helt specielt. Det kunne jeg godt tænke mig at lave lidt forsøg med. I og med, at du er spiller herinde, så tror jeg også, at du har en god fornemmelse for, hvad akustik vil sige. Ja. Jeg har nemlig fået min lydmand Simon til at gå rundt og måle, hvor det bedste sted er henne. Mm. Simon, må jeg få den kuvert af dig her? Jeg får den. Tak skal du have. Yes. Altså, den der, den går du bare, den gemmer du et eller andet sted. Okay. Så kunne jeg godt tænke mig, at du går rundt, gør hvad du skal, bruger din intuition og bruger dine metoder på at finde det bedst mulige sted, hvor du tror, at akustikken er allerbedst. Har du fundet et sted? Jeg tror, jeg har fundet mit sted, ja. Godt. Skal vi gå derhen? Er det... Det herovre af. Det herovre af? Ja. Okay. Så var her. Mit spot her. Det var her. 27. Så række 20, sæde 27. 27, ja. Vores lydmand har skrevet noget ned her. Prøv at åbne kuverten en gang. Okay. Række 21, sæde 23. Og det kan jeg sige, at lige der. Det er løgn! Er det rigtigt? Ja. Fuck, hvor sindssygt! Jeg vil sige, det er et tæt nok eksperiment for mig, på at jeg vil sige, at du har en fantastisk intuition. Tak skal du have. Du er for vild, altså. Vi mødes nede på scenen lige om et øjeblik. Ja, det gør vi. Kan jeg sige det? Fuck. Det synes jeg alligevel er lidt sejt, ikke? Også fordi, at jeg, sådan, jeg ligesom havde sagt, at nu vil jeg lukke ned for min sådan lidt... teoretiske ting, ikke? Og så bare, du ved, tage imod det, som jeg hører det og føler det, eller hvad man siger. Hej, Barbara. Hej. Nu står vi hernede på scenen. Jeg vil gerne prøve at lave et forsøg med min egen intuition omkring dig. Så jeg vil gerne have, at du tænker på en sanger eller en sangerinde, som har betydet noget for dig. Og så om et øjeblik, så skal du gå derover, og så går du derfra og herind til. Ja. Og så tænker du, at du er den her person, og du har personligheden. Okay. Men du må endelig ikke afsløre noget i gangen på nogen som helst måde. Men du tænker bare, at du har personligheden. Okay. Okay? Ja. Værsgo. Det er fantastisk. Umiddelbart, så vil jeg sige, at der ikke er tale om en mandlig sanger her. Nej. Prøv at stille dig med fronten over med mig her. Ja. Det var en meget... det var en feminin gang, du havde. For ligesom at hjælpe mig en lille smule på vej, kan jeg så få dig til at tænke på en af hendes sange. Ja. Som kunne betyde noget for dig, som du har hørt og så videre, ikke? Ja. Prøv bare at nynde ind i hovedet, omkvædet. Er vi i et sådan tempo her, fornemmer jeg? Ja, ja, det er rigtigt. Ja, ja. Ja. Hvis du skal sige selve omkvædet, som ofte så også er titlen på nummeret. Ja. Så er det
en sørgelig titel på en eller anden måde. Eller tager jeg fejl? Du tager lidt fejl. Tager lidt fejl? Du tager fejl, ja. Er der flere forskellige sange, du veksler mellem? Nej, nu har jeg sporet ind på et nummer. På den? Okay. Men karakteren er lidt en lidt sjov karakter. Okay. Eller sådan en lidt, ikke en sørgelig karakter, men en sådan lidt, ikke den mest perfekte karakter. Okay. Ja. Jeg tror, jeg vil gå tilbage til, at der bliver spejlet, at du spejler dig selv i den her person her. Ja. Er det en, du har hørt siden barnsben? Det er det, ja. Første gang, jeg hørte det, var jeg meget lille. Ved du hvad, nu kommer med et direkte bud. Ja. Og jeg tror, jeg bliver nødt til at følge min intuition her. Du gjorde det også selv. Ja. Og det er faktisk selv en, jeg selv holder af at høre. Mm. Det er Nina Simone. Oh my god, det er rigtigt, det er rigtigt. Er det rigtigt? Ja. Hvor du vil. Ja, det er godt. Ej, hvor du vil. Jeg blev så kramt der. Det er for sindssygt, altså. Godt. Er det rigtigt? Hvad følte du der? Hvordan gjorde du det? Jamen, jeg tror igen, at det var det her med, at du spejler dig i den her person. Ja. Og fantastisk. Og man kan måske i din måde at synge på også spore noget af Nina Simone. Fuck, hvor er det sindssygt. Det er fandme vildt. Jeg skal bare lige høre sangen. Du nynnede ind i hovedet. Ja. Har det noget med... jeg kan ikke huske alle sammen, men er det noget med den her... My baby... Ja! Ja! Er det? Det er sindssygt. Det er for vildt, altså. Okay. Ja? Men ved du hvad? High five, er det, altså. Er det, vi gør? Det er fandme det, tusind vi tak. Gør. Fuck, hvor er det for tusind vildt. Tusind for hjælpen. Hvor er det fedt? Ja. Hold nu kæft. Husk nu altid at bruge din maveintuition og din mavefornemmelse, ikke? Jo. Men godt. Tak for hjælpen. Det var en fornøjelse at møde dig. Du bliver stående her på scenen. Den klæder dig. Ja, det gør jeg. Ej, hvor whack, altså. Jeg er sådan helt... jeg kan ikke holde op med at smile, og jeg har lidt lyst til at græde nu. Det er for sindssygt. Det der dunke, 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 hvilket Jan ramte på en plet i forhold til sådan... Du ved, sådan tempo og så videre, så det var ret vildt. Jeg håbede, at han gættede det, men jeg havde håbet det, men jeg havde sgu ikke regnet med det. Jeg bliver sådan helt teary-eyed nu, altså. Hvis du undrer dig over, hvordan jeg kunne læse Barbara Molecos tanker, så er hemmeligheden til dels, at jeg selvfølgelig brugte min intuition, men jeg brugte også en lille smule psykologisk manipulation. For lige siden Barbara Molecco, hun ankom her til teatret, så har jeg givet information ned til hendes underbevidsthed om, at når jeg vil spørge hende om en kunstner, så vil hun tænke på Nina Simone. Jeg ved ikke, om du lagde mærke til, at jeg blandt andet kaldte min lydmand for Simon. Jeg har nemlig fået min lydmand Simon til at gå rundt og måle, hvor det bedste sted er henne. Og så har jeg strategisk rigtigt placeret nogle plakater rundt omkring i teatret med Nina Simone. Blandt andet, da hun åbner døren for at skal op og møde mig første gang, så åbner hun døren og kortvarigt ser hendes underbevidsthed plakaten med Nina Simone. Alle de her indtryk gør, at da jeg spurgte hende om at vælge en kunstner, så tænkte hun altså på Nina Simone.